Hvad så, hånd? Hvordan har du det? Ja, jeg godt lige nok. Hvorfor? Jeg fik noget en ting. Hvad skete der? Ja, vi skulle tjekke ind. Ja. Og jeg har fået en Happy Meal, eller en Kids Meal. Hvad er SpongeBob? Jeg har sådan der på. What? Det var fint. Den kan vi spille i. Ja, så Ja, SpongeBob. Den er rundt. Det er en bold. Dreng. Hvad så, hånd? Hvor er vi på vej til? Vi er på vej til Control. kontrol. Ja. Lager du? Hvad er klokken? 20? 8? Og hvornår var det, vi skulle køre? Flyve? 15:10. Vi er 5 timer forsinket. Men vi har en fest. For vores humør, det er så højt oppe. Altså, man kan ikke engang se det mere. Og vi er endda forsinket. Det burde være nede. Helt dernede. Det var BT sko er. Prøv at se, prøv at vise din sko. Det er en grim. Altså. Fedt. Men humør. Lav en thumb up, thumb to the side og thumb down. Hvad? Kom nu, lav en thumb. Udover du som. Se, hun er lige som rundt. Jeg er mega glad. Og hvem er der fra? Thumb up, thumb to the side, thumb down. Ja. Hvorfor det? Er du ked af det? Hvorfor? Vi har det mega fedt. Vi har spillet Dingland, vi har fået slået hinanden, vi har fået lavet armbåndinger. Altså, prøv at se hånd. Prøv at se det der. Ej, prøv at se min hånd. Der er ikke noget. Ja. Nu er sådan en streg. Ja, men det er ikke den der gør. Det der var bare slå direkte på. Hvad var det der skete? Var det noget bromance? Jeg kan sådan her. Vi kan gøre sådan her, og sådan her. We're gonna head down to the forest. Time to collect some Pokemon. Gotta catch 'em all, gotta catch 'em all. We keep on trying, and then we try some more to stay together and find a place worth fighting for. I'm on the road to Korean City. Meet my friends along the way. We're on the road to Korean City. Got a band in the power to play. Gotta get there. On the way. Gotta get there. Korean City. I left my home and now I see a new horizon. But one day I'll come back to Pallet Town. Oh, I'm on the road to become the greatest. Hvad status? Hvad er klokken? Hvor er vi henne? Klokken er nu 08:47. Dansk tid. Vi er i Los Angeles. Hvad er den amerikanske tid? Klokken er så kvart i 2. Kvart i 2. 01:47. Og hvornår var det, vi rigtig skulle have landet? Klokken 19. I går. I går. Amerikansk tid. 7 p.m. Shit, mand. Jeg håber virkelig, Hillsong er god afstand herfra. Ja, nej, hånd. Og hånd.
face above the water. My feet can't touch the ground, and it feels like I can see the sands on the horizon every time you are not around. I'm slowly drifting away, wave after wave, wave after wave. I'm slowly drifting, and it feels like I'm drowning, pulling against the stream, pulling against the wave. Wave after wave, wave after wave, I'm slowly drifting. My face above the water. My feet can't touch the ground, and it feels like I can see the sands on the horizon every time you are not around. I'm slowly drifting away. Du kan ikke stå for hænder. Nej, ikke her, fordi det er sådan, der er våd flår. Sådan der hånd. Sej hånd. Jeg ved ikke, om jeg rammer dig, eller hvad jeg gør. Jeg tror, jeg synes mig. Han er over om. Ej, hvor ser han pæn ud. Så flydende.